Min video. I dag skal vi spille Kit PvP. Oh my god. Så vi går ind og spiller noget Kit PvP. Ja, og fuck. Undskyld, der lige var noget bug der. Og jeg vil lige sige, jeg lægger lige et link til IP'en til serveren. Og så så skriver jeg lige, hvad hedder det, ind til min Twitch-bror. Så. Og så vil jeg lægge den op. Og så bare lige skriv, hvis I gerne vil være med til at spille. Så kan I bare lige skrive til mig, I gerne vil. Og så husker jeg lige på, at så skriver jeg det til jer, når jeg begynder at spille. Så skal vi se. Hvordan var det, jeg skulle skrive? Nå ja. Hvad? Nå. Så nu begynder vi, og jeg er lidt lort til det. Jeg har aldrig spillet sådan, jeg har ikke været god til at spille det. Jeg kan ikke lære mig med, at jeg er mega vild, for det er jeg ikke. Så nu vil vi prøve at se, om vi kan flække nogen. Så begynder vi at flække ham her. Hvad hedder det? Ja, men ja, så jeg vil lige prøve at flække nogen her. Jeg kommer ikke lige til at sige så meget, for jeg koncentrerer mig rimelig meget på bare prøve at flække nogen. Jeg har flækket, tror jeg, 3 herinde. Og hvis I kan høre nogle tastaturer køre og nogen, der lige snakker, det er fordi jeg er til LAN. Der føler jeg, han hækker. Hvad? Sådan. Fuck, jeg skal væk. Væk. Ej, jeg skal væk. Nu har jeg den golden apple. Fuck, han er efter mig. My god. Som jeg kan se her i Jylland skin på skin. Fuck. Gå væk, jeg gør noget. Nej. Gå væk. Gå væk. Nu. Kom nu, dø! Ej, hvor langt skal det dø for ham? Nu er jeg snart død. Nu dør jeg jo. Havde jeg godt nok heldig, at jeg døde. Nå, så vil jeg til at slå anden. Hvad gør jeg? Så får vi bare rip. Se om der er nogle små bare. Hey, vi kan bare samle ting egentlig, tænker jeg. Så det er hvor mange ting vi kan samle ind. Så gør vi lige det. Så flækker vi nu, du. Nej. Og hvis synes, at musikken er lort, så skriv det, fordi så finder jeg noget andet. Så bare lige det, jeg havde på hånden. Ja. Og hvis jeg synes, det er højt, så lige sige det. Fordi jeg er lige første episode, det her er Kit PvP. Bare ikke finde nogen. Gemmer sig. Hvad er lavet med? Så det kan godt være, at jeg bare er blind og så ikke kan se dem. Kom her, jeg skal flygte. Jeg flygter, mand!
Ikke væk, jeg tøs eller hvad? Så for meget over, må man råbe i knopperen. Nej, nej. Har vi noget i dem her? Syv. Så. Kurvælge her. Pum, pum, pum. Jeg er klar. Vi se, hvor er der. Så lander vi lige ned i det der træ. Vi lander lige. Nej, det gør vi ikke. Fuck, jeg er skæv egentlig. 6. Ej, det er sgu noget. Now. Og hvis vi kommer over den her, så siger vi bare, hvis vi kommer over 5 likes, så laver jeg en ny. Ja, 5 likes. Nej, vi tager den ned, fordi der er ikke så mange seere til. Vi tager den ned på 2 likes, så kommer der en ny. Så. Så. Vi tror, nu skal vi lige se. Skal vi finde en, og så flækker vi ham. Og så flækker vi det mere. Tror jeg. Wow, han er meget gammel. Kom her til farmand. Kom her til farmand. Lad være med at rende væk fra farmand, mand. Så, farver, så skal du springe. Nå. Vi ses. Farvel og tak for